Hej, det er faktisk Rainbow Looms, og i dag vil jeg godt vise dig, at der var en minion af Rainbow Looms-stikker. Man skal bruge et bræt, en forskud loom, en hook, 36 gule, 30 blå, 4 hvide, 4 sorte og 1 grå. Og så også en C-clips. Okay, så vi starter med at tage 2 gule elastikker gangen. Så vi tager 2 gule elastikker og sætter dem fra her til her. Så tager vi 2 gule mere fra her til her. Og 2 gule mere fra her til her. Så går vi ned 4 gange med 2 gule elastikker i gangen i højre række. Så 1. Og så gør vi også noget 4 gange i venstre række. Så 1. 2. 3. Og 4. Så går vi... Nu der tager vi 1 hvid elastik. Kun 1. Og sætter her. Og så sætter vi... 3 hvide elastikker. Det er 3 hvide elastikker fra her til her. Okay, så tager vi igen 2 gule elastikker. Og så fra her til her. Og 2 gule fra her til her. Så går vi ned 4 gange i højre række med 2 blå elastikker gange. Så 1 og 1. To, tre, fire. Og så går vi ned 4 gange i venstre side. Så 1, 2, 3, 4. Og så går vi ned 3 gange i midterrækken. 1, 2, 3. Og nu laver vi et øje, så vi tager en sort elastik op på vores pind og laver 4 løkker. 1, 2, 3, 4. Og så tager vi en gul elastik ud på vores spidsnævs hug og løfter de 4 sorte løkker over på den gule elastik. Og der sidder så den ene ende her og den anden ende her. Og jeg skal også være her i midten. Sådan der. Og så tager vi igen, vi tager nu igen en gul elastik rundt en trekant i de her tre pinde. Og en gul elastik rundt en trekant i de her tre pinde. Og en gul elastik rundt en trekant i de her tre pinde. Nu tager vi en blå elastik gang, en rundt i de tre pinde her, en rundt i de her tre pinde, en rundt i de her tre pinde, og en rundt i de tre pinde her. Okay, sådan der. Beklager lige. Så skal den her lumes. Så vi starter i siden her. Gør om bagved den her elastik her. Giv mig 2 elastikker. Og nu er den frem. Gør ned bagved alle sammen. Giv mig 2 elastikker, og nu er den frem. Gør om bag 3 elastikken. Giv mig 2 nederste, og nu er op. Og igen. Og så lummer vi også de gule elastikker. Så vi lummer ved at skubbe 3 elastikken tilbage. Vi stopper her. Nu er lummer vi i midterrækken, så vi går ind her, griber de 2 blå elastikker og lummer frem. Og så griber man ned i
og griber de to blå elastikker udenfra. Nu er det de to gule elastikker. Og nu er det de tre hvide. Og nu er det den ene hvid. Og så stopper vi her. Så går vi ned i venstre side. Igen går vi om bagved. Sådan her. Griber de to blå elastikker. Og nu må dem op. Og igen går vi om bagved alle dem vi ikke skal gribe. Griber de to blå elastikker og sætter dem op på næste pind. Og det gør vi igen. Og igen. Nu er det med de gule. Og sådan, så når vi de sidste herop. Og så dem, der går ind mod midten. Og så i højre side, dem, der går mod midten. Og så i midten, de to, der går imod i midten. Sådan der. Nu griber vi så to gule elastikker. Og stikker vores hug igennem alle lukkerne i den pind her. Tager to elastikker ud spidsen af pinden. Hæver dem igennem. Tager nok den anden ende op. Og tager de to bagerste ud foran pinden og strammer. Nu river vi den her lunen. Sådan der. Så først så skal vi lige have den sorte her ind imellem det hvide. Sådan der. Og det mindre er sådan en hernede, og så nu det tager man den grå elastik og lægger den dobbelt. Og den skal så uden på her ved de hvide elastikker. Så hvordan bliver der? Så, og så tager vi lige vores pind igennem her ved øjet. Og tager en sort stik ud på pinden. Og hiver den igennem her. Og så. Ja. Skal den om på bagsiden. Nej, vi skal faktisk lige først, så skal man tage to sorte stikker. Den ene skal igennem her. Sådan her. Og så skal man lige lave. Sådan en her. Og så stikker man pinden igennem øjet. Og hiver den her igennem. Hov. Sådan der. Og så her på bagsiden, så putter man begge enderne i en C-clips. Og så har han så fået brillerne. Så nu skal han have munden. Så igen, så tager vi en elastik. Så stikker pinden igennem her, vi skal have munden. Og hiver den igennem her med bagsiden. Og sætter enden i en. Hov, den skulle være inde i en C-clips. Så man sætter enden i den samme C-clips. Og så stikker man pinden igennem den anden side, hvor munden skal være. Og hiver elastikken igennem. Og den skal så også ende i en C-clips. I den samme C-clips.
Ja, så har man så munden. Det kan I lige gøre. Det er så, da man lavede Minion. Og hvem var du min stikker? Tak fordi I så med. Hej.